Mads, hvem er det, vi lige har mødtes med? Vi har lige snakket med Vola. Ja, og hvad snakker vi med Vola om? Vi snakker om deres koncert i Vega, og om fremtiden og lidt om USA. Lidt om USA. Fedt. Jamen, det vil jeg se frem til. Stay tuned. Stay mad. Vola, nu sidder vi her i skoven om nogle timer, så skal I spille. Hvordan har I det? Vi har det godt. Jeg har det godt i hvert fald. Det er fint. Meget spændende. Og det var et mega fedt tidspunkt, vi får lov at spille. Og mørket er over os, og vi kan levere et lysshow også. Så det er nice. Ja. Hvordan har jeres arbejdsproces været på Friend of a Phantom i forhold til tidligere albums? Det har lignet de tidligere processer meget egentlig. Og det handler i høj grad om, at vi sidder individuelt og laver demoer, og så uploader vi den til en server. Og så en gang mødes vi alle sammen og sådan prøver at lave de her idéer til færdige sange. Og det er noget, der fungerer godt for os i hvert fald. Det er lang tid siden, vi har haft et øvelokale, vi har mødtes i, og sådan prøvet at skrive ting fra bunden. Så det der med at sidde med det selv, det kan vi godt lide. Indtil videre i hvert fald. Hvor lang tid er den proces, typisk? Den var lang den her gang. Men det var også på grund af corona, som gjorde, at kan man sige, turnéperioden for vores sidste album, Witness, blev ekstra lang. Det hele blev bare skubbet, og ja, I ved, i starten skulle vi spille siddende koncerter, og ja, det blev bare lidt rodet. Og så synes jeg i hvert fald, det var svært at finde fokus til at skrive ny musik, fordi jeg stadig var i det der Witness-univers. Jeg tror, vi begyndte at skrive de første ting, måske i starten af 2022. Det blev en lang proces. Hvordan kom samarbejdet med Anders Fredén fra In Flames i stand på Cannibal? Vi såg att han tyckte om vår musik online på Instagram. Och sen skrev han till oss. Vi skulle spela i Los Angeles och han frågade om de fick komma och kolla på konserten. Säga hej. Så Anders och Björn från In Flames kom och träffade oss i Los Angeles. Sen ett par månader senare skrev vi färdigt Cannibal. Och så tänkte vi lite growl. Det hade Pennywise gott. Så vi frågade Anders om han vill growla. Och han sa, ja for helvete. Jeg havde prøvet at growle lidt på demoen. Men vi tænkte, det kunne godt lige få en ekstra... Det kunne godt lige blive skruet op på helvede. Ja. Og du growler endda også på Bleed Out. Ja. Så det er jo, ligger jo lidt op ad hinanden, men stadig bare to forskellige sange og hver sine kvaliteter. Ja, han har også bare en anden tone, ikke? Som er lidt lysere og lidt mere distortion på, så det var fedt at få ham ind over. Ja. Hvordan We Will Not Disband, handler det om et parforhold eller jer som band? Intentionen var at beskrive en gruppe unge, der lidt går sådan fra ungdomslivet til voksenlivet, men de vil ikke rigtig give slip på det, på ungdomslivet. Fordi det er fyldt med frihed og en følelse af udødelighed. Så den her sådan grænse, det her grænseland med, at nu skal vi til at være voksne og sådan tage ansvar for nogle ting. Det skaber en nostalgi, og det er den nostalgi, der vi prøver at udtrykke i sangen i hvert fald. Så
Jeg kan godt forstå, at man kan tro, det handler om bandet, men det var ikke intentionen i hvert fald. Hvordan er I vokset som band, og når I er blevet mere anerkendte herhjemme og blevet mere populære, har I trives med det? Det er godt. Så der har ikke opstået nogen konflikter i bandet eller andre drama på nogle punkter? Jeg synes, vi er gode til at give hinanden plads. Til sådan at gøre hver vores ting. Og, det er egentlig ret heldigt, men vi udfylder hvert vores rum, som tilsammen bliver Vola, sådan uden at vi træder hinanden over tæerne. Det synes jeg godt, man kan høre. Hvordan var det at optræde i Vega sidste år? Did you get the question? I think so. How was the Vega show? Det var så godt. Ja. Det var stort, mycket folk, varm mottagning, dansk värme. Ja. Det var fint. Ja, der er også en vis ærefrygt, synes jeg, ved at spille derinde, fordi jeg har set mange gode koncerter, og hvordan skulle vi kunne leve op til det, tænker jeg. Så det gav mig nogle nerver på, vil jeg sige. Men det var sjovt. Og det levede jo op til ved at tage Anders Badin med på scenen. Det var en stor oplevelse. Det er jeg glad for. Jamen, det føltes også som et godt kort at kunne spille. Og det var mega fedt, han gad. Jeg skulle lige nive mig selv lidt i armen for at stå på scenen ved siden af ham. Han var lige i nærheden. Ja, præcis. Jeg gik rundt ud på gaden, så har du tid? Hvorfor valgte I at tage Charlotte Vessels og The Insosphere med som opvarmning? Jeg forstod ikke. Why did we decide to have Charlotte and Insosphere? Intersphere tror jag det var vår manager som kände dem, och så lyssnade vi och tyckte det lät bra. Charlotte Vessels skrev till oss på Instagram faktiskt och sa jag vill supporta er. Vi lyssnade, tyckte det var bra, så sa vi let's go. Hvad skal I se her på Copenhagen, hvis I har tid til det? Det er et godt spørgsmål. Ja. Jeg ville se Kitty, men de spelar... Ja. Jeg skal se Nemec i morgen i hvert fald. Ja. Stor fan. Sidste spørgsmål. Er I allerede i gang med at lave nye sange, eller hvad kan man glæde sig til i fremtiden med jer? Vi er mest i sådan i live mode lige nu, vil jeg sige. Så vi har nogle turnéer. USA til september, Australien til februar næste år. Og så er vi meget heldige, at vi har fået lov til at spille i Koncerthuset 30. november. 10-års jubilæum. Hvad siger du? 10-års jubilæum. 10-års jubilæum, ja, for vores debutalbum In Mesos. Så det bliver vildt. Jeg bliver allerede lidt nervøs ved tanken om at stå derinde i den sal der. Altså hvis jeg var nervøs i Storvægger, så... Ej, det bliver virkelig spændende, så vi skal i gang med at lære de gamle sange og finde ud af, hvordan de skal præsenteres på scenen. Ja, det lyder rigtig godt. Tak for det. Tak. Stay metal. Stay metal.